Din mor. Hej. Din far. Hej YouTube. Hej. Og Hej YouTube. velkommen til DK-videoen, ja. Ja, altså, er en komplet idiot. Ej, du skal gøre det nedenunder for helvede. Og vi har Er du en nede? bitch med. Ja, det har jeg. Vi har Bitchen Katrine kan- med fra Som Minecraft er en- Player Beta, eller hvordan Det lyder fuck godt man lidt siger klam, men det er en mand. Hvorfor skal jeg altid betragte det som bitchen, Katrine? det. Wow. Fuck. Så du så? Har du så du ham der landsbyen på bordet? Ja, han Ej. fløj ned. Fordi han fløj den her vej over. Ja, han er her. Nej, seriøst. Han er Fløj lige fucking her. langt væk. Han er lige Nej, her. det var ikke ham. Jo, det Hallo? Det er var ikke ham. din YouTube, bitch. det- Du kan se det på videoen. Nå, Johan, du skal fortælle, hvad der kommer af videoer. Ja, der kommer, for det meste kommer der bare Minecraft. For det meste kommer der bare Minecraft. Og porno. Med alle mulige eksperimenter og sådan noget. Ellers så kan I kan også spørge om, hvis vi filmer til Left 4 Dead, eller et spil. Et andet spil måske. Skal det godt være, at vi køber eller noget? Ja, det kan være, fordi vi har jo... Det kan også være, hvad vi lader være med at købe det eller noget. Ja, det kan også godt være, ja. Nå, men ja, velkommen til, og der kommer forhåbentlig mange videoer og på Sauton der. Så ja. Yeah. Og I kan takke, hvad hedder det, ham den smarte fyr, der snakker lige nu. Der er Minecraft Beta for det hele. Nå, For men hvad? ja. Vil I sige farvel? Nej, Prøv lige at komme herover den. farvel. Jeg prøver lige at sige det her. Nå, peace. Peace YouTube, peace.